Hej så alle sammen, og velkommen til den her squad builder. Ja, jeg laver en squad builder, og ja, det er et hybridhold med nogle forskellige ligaer og noget fransk og noget rent faktisk russisk league og sådan noget, Russia League. Vi kører med formationen 4-3-2-1, og ja, i mål der har vi Ruffier. Altså, vi kan se her, han er høj for en målmand at være. Jeg vil ikke sige, at han er den højeste, men han er god. Og ja, gammel, så han kan stadig spille nogle år endnu. Han har gode stats. Ja, i handling har han 80, hans udspark det er 78, hans diving det er 83, reflekser 85, ja. Han er en okay keeper, især til prisen. Han koster mig kun 900 coins, og ja, det. Så går vi over til den første centerback, og det er Mangala. Han er en tank. Han er bare, prøv at se, 800 coins. Han er også meget høj. 77 hurtighed, pace, 63 stemning, det er vi så ligeglade med, men 82 defending, mega awesome, og også 87 i hovedstød, det er virkelig godt, og han koster kun 800, og ja. Det her er et hybridhold til 40.000, det står også op i videotitlen, hvis du ikke har set det, og ja. Den anden centerback, der har vi Kabul. Han er også franskmand, han er fra Premier League, og grund til, du kunne også tage Tjek eller sådan noget der, hvis du ville. Det tror jeg vil linke fint op, men nu har jeg valgt lige at tage ham her. Ja. Og ja, Kabul. Ja, han er bare beast. Han er rigtig høj faktisk. Ja, han har han koster 2.600 coin, ikke det meste, 78 pace, 80 defending og 83 hovedstød, det er meget godt. Ja, og en goal scored, 1. Jeg tror det er for mig det der. Ja, det skulle jeg mene. Ja, nej, jeg ved det faktisk ikke. Jeg ved det ikke helt. Men vi går over til vores højre midt, eller højre bak, undskyld, det er Richards. Bare så I ved det, ikke? Arsenal og City, ikke? Don't hate, men Arsenal og City, jeg hader dem. Ikke for noget, altså. Jeg har ikke noget mod spillerne og sådan noget. Jeg kan bare ikke lide holdet. Det don't hate, men det kan jeg ikke. Det er min mening. 81 pace, 72 dribling, det er meget godt. 81 defending og 80 i hovedstød, det er rigtig godt, og den koster 2.300. Hvis I skal lede efter en god billig højreback, så er bare det. Og i venstrebakken, der har vi Alexandro. Hvad skete der lige der? Alexandro, undskyld. Han har han koster 600 coins. Statsen siger han er rigtig god, altså statsen, hans hætter, det vil jeg indrømme, de er ikke særlig gode, men in-game, der er han noget bedre. Han er også meget god. Han er også ung for det andet. Så går vi over til vores første center midt, og det er som midt. Ja, Witzel, han skal være på den anden. Det er vores center defensive midt. Det er Dufour. Du kunne også købe ham i center, men der koster han bare sådan 3.000 coins mere. Det vil vi ikke have. Han koster 600 coins. Han er ikke så høj, men han er rimelig all round. Han er beast in game. Og næste, der har vi Witzel. Han er godt. Det går godt for ham. 950 coins. Total all round. Det siger just alt. Han er bare god. Og den sidste center midt, det er altså ikke en center midt, det er en center offensive midt, og det er Dembele.
Dembele, han er beast. Han er en af de bedste center midt nu, altså CA, men det kan man igen, han bliver bare meget dyrere ellers så. Men prøv at se. Han kunne nærmest være en beast forsvar, altså. Altså, han er bare god i det hele, det er vildt. Ja. Så vi går videre til left forward, eller lad os sige venstre angreb, det kan vi også. Der har vi Danny, og jeg siger til jer, ham her, ikke? Ham skal man ikke spøge med. Han ser ikke ud som den bedste, altså meget god ud, men han ser ikke ud som den bedste. Han koster 850 coins, så han har rigtig gode stats. Jeg scorede det bedste mål, jeg nogensinde lavede i mit liv med ham. Altså, mand, det var i den venstre side af midten på banen, og jeg spillede op mod, ikke? Så det var i hans side, han var. Og så tog jeg bolden, og plukkede jeg for midten af, hvis det ikke var bag midten, det kan jeg ikke huske, det var der omkring. Så plukkede jeg den bare, så fløj den kraftedme, og jeg tænkte bare sådan, den ligger godt, og så bang, lige ind i målet. Og jeg sad bare der, shit! Men selvfølgelig, når kampen slutter, og man går ind i kampens højdepunkter, så er det der selvfølgelig ikke, fordi ja, det er ikke alle højdepunkter, der er der, så ja, det var lidt trist, det ville jeg godt have haft optaget, og lagt ud til jer, men ja, han er bare beast. Og så går vi til de to, I tænker sikkert, det kan da ikke være så dyrt det hold, men så se her, i højre angreb, der har vi Hulk. Han er en Hulk. Ja, det er han. 15.000 coins bag en, det mange. Men prøv at se. Han er mega god i hovedstød. Han er også pænt høj. Venstrefodet. Prøv at se. Han er bare total all-round. Altså, han er bare beast og in-game. Han kan komme forbi alting. Han er så stærk. Altså, hans styrke, det er bare... Ingen kan komme forbi ham. Men ja, rent faktisk, så hedder han jo ikke engang Hulk. Men det er bare... Det bliver bare kaldt. Og til sidst har vi en inform, som, ja, der også står deroppe, plus inform jo. Der har vi Musician. Det er godt, at I tænker, 13.000 coins for ham, han ser ikke så god ud, han ligner lidt Danny, bare på nær heading, det er han bedre i. Men, in game, ikke, han laver de vildeste skud, og han løber bare, han gør det hele. Han gør jobbet, og ja. Det var 40.000k hybrid squad builder. Vi kan se, at vi har noget forskellige league herinde. Vi har noget russisk league, som I kan se. Noget Portugal, og noget Belgien, noget Premier League, noget Portugal, noget fransk, og ja, engelsk. Så ja, det var det for den her video. Like og subscribe og få den til favoritter og del den med dine venner, og ja, altså kun stå lyst selvfølgelig, og ja, sig hvad jeg skal sige ned. Jeg snakker om. Skriv ned i kommentarerne hvad jeg skal lave næste gang. Så hej hej.